Bam. SDK kit. Sender data over til sender. Sender sender data over til modtager. Modtager sender data over til oscilloskop. Hele forsynet af en meget flot strømforsyning. Er du klar til at... Kan du se her? Ja, vi skal lige have oscilloskopet til at nulstille. Ja. Det er smukt. Jeg er god til at lave frekvenser. Ja, ikke? Jeg er god til at filtrere frekvenser. Ja.